Velkommen til vores tag. Det er det heroppe, vi holder til. Der er langt ned, ikke? Nej, det er langt. Jeg har parkeret i dag. Åh nej. Åh nej. Det er helt vildt. Men man tror, man er lidt højere op end 80 meter, ikke? Åh, oh, det føles noget vildere. 200. Det føles ret meget vildere. Værsgo. Det var ikke de bedste slag, jeg har slået i mit liv, men de var hen over vejen, jeg er ret sikker på. Værsgo. Jeg er lige nede midt i, du. Det er jo min by. Jeg har altid boet i København, så det er jo ret sjovt, at nu jeg kan finde ud af at slå til en golfbold. Det har fået mig til at stå og kigge ud over min by fra nærmest det bedste udkigspunkt, der overhovedet er i København. Det er jo ret fantastisk.